William, rigtig mange på din alder drømmer om at blive professionel fodboldspiller, spille i FCK og alt det, der følger med. Kan du ikke lige fortælle os lidt, hvordan er det sådan egentlig at være der, hvor alle andre egentlig gerne vil være? Jo, det er selvfølgelig stort, og det er jo hverdag for mig. Nu jeg har været igennem det alle mine år nu, ikke? Fra ungdomsårene og herop til, at jeg har været med heroppe et stykke tid og lever den drøm, som jeg selv har altid har vel. Ja, vil turde drømme om at spille på i en så stor klub og spille med så gode spillere til hverdag og få lov til at spille store kampe også i Europa, så det er da klart at det har været en kæmpe mål og drøm for mig også. Og det er jo bare om at udleve den, og ja, jeg er stadig ung som du siger, så det er jo selvfølgelig fedt, og ja, man tænker ikke så meget over tingene, når man er ung, og der har man bare lyst til at fyre den af. Så ja, det er sgu fedt at spille i en klub som den her. Netop det der med at tænke over tingene, som fodboldspiller er jo oftest fætteret, tiljublet osv., men der er jo også nogle gange en bagside af medaljen, og det er jo for eksempel de mange beskeder, man skal lægge ryg til. Hvad gør du for ikke at lade dig påvirke af de ting, der bliver skrevet om holdet, og også om dig som person? Ja, ofte der. Jeg kigger ikke rigtigt på kommentarer og alt muligt, hvad der nu ligger om bag det hele i forhold til kampene og præstationerne der. Så det holder jeg mig fra så meget som muligt og så meget jeg kan. Og fokuserer egentlig bare på mig selv og hvad jeg kan lægge på for at kunne bringe mine kvaliteter. Så du fornemmer ikke, når der er stemninger, at det gør du sikkert på i parken og så videre, men det der med, når der er stemninger både mod holdet, og det kan også være mod enkeltspillere. Ikke rigtig, nej. Som sagt, jeg prøver at holde mig så langt væk fra det som muligt, ikke, for ikke at blive påvirket af det, men det er selvfølgelig, man er jo en del af det, så på en eller anden måde fornemmer man ligesom situationen, og man ligesom, man spiller jo selv andet, så man kan jo ligesom selv vurdere, hvordan det står til. Vi kender dig jo som kantspilleren William i Superliga-truppen, men på U-holdene har du faktisk spillet flere positioner. Nu har vi lige talt med Jes, men hvis du nu var din egen træner, hvor ville du så egentlig placere dig selv? Lige nu har jeg det fint på venstrekanten, men det er klart, at jeg kan spille flere positioner, som jeg også har gjort rigtig meget i ungdomsårene, både som angriber og som midtbane også. Men jeg har det fint ude på venstrekanten og har også spillet her en del tid nu, så det er dejligt at blive lidt mere fast på en position, sådan så man kan indøve den rigtige og komme på den position ordentligt og ikke at skifte for meget. Så lidt til nutiden. I møder Brøndby næste gang. Vi hører jo meget om rivaliseringen, men hvordan er den egentlig for dig? Du er jo vokset op og har nærmest blåt og hvidt blod i årene. Ja, det er jo selvfølgelig altid en speciel kamp. Det kan man ikke komme udenom. Og det er altid en helt særlig følelse, man har, når man træder ind til derby. Og det har det, sådan, har det også været i ungdomsårene, helt fra da man var helt lille. Og det er sgu stadig en speciel og god følelse, man kommer ind med der. Vi ved jo, at de vil gøre alt for at slå jer på søndag. Hvordan håndterer vi et fyldt Brøndby Stadion uden fans? Mest måske også i forhold til det, som måske har været et problem en gang mellem energiniveauet. Hvordan matcher I det? Det gør vi ved at være helt klar. Vi har trænet godt og haft gode træninger og har kigget meget video på dem og på os selv. Og på de forrige kampe, hvad vi skulle have lægget på i forhold til kampen på søndag nu. Så det er klart, at vi skal gå ud og angribe den her kamp 100%. Og der er jo kun, det er jo kun sejren, der tæller der, og de 3 point. Så vi skal gå ind og give den fuld tryk på fra start af, fra første fløjt af. Og så gå ind og presse med vores gode offensive spil og prøve at skabe så mange chancer som muligt. Samtidig med, at vi selvfølgelig også holder nullet, ikke? Som vi har været gode til her i mesterskabsspillet. Din egen rolle, der har brugt mange spillere her i truppen i foråret, og du har været lidt inde, så har du været lidt ude. Føler du dig overordnet, at det gør den rigtige vej i din udvikling? Det er jo faktisk din første sæson som senior, og dybest set kunne du sagtens have spillet U19 et år mere, hvis det var. Ja, det synes jeg helt klart. Jeg har jo fået masser af kampe og masser af spilminutter her i efteråret også, men også her i foråret. Det er klart, at nu når vi har fået en så bred trup med så mange dygtige fodboldspillere, at der er rotationer, og det vil der selvfølgelig være i en så stor klub som FCK nu her.
Og det har jeg det fint med. Det er med til at presse mig også, og alle de andre. Og vi kan se, at der er knald på til træningerne, for alle vi ligesom viser frem og have den chance for at være med til at spille kampen. William, kæmpe fornøjelse at tale med dig. Vi har i hvert fald kæmpe tro på dine evner, og vi glæder os til at følge dig fremover. Tak skal du have. Tak. Det er godt.